Hello, ladies and gentlemen. Stille og roligt chill video i dag, hvor jeg bare lige snakker lidt om markedets tilstand, min position i det, og jeg vil rigtig faktisk gerne lige bede jer om noget, inden videoen den for alvor starter. Jeg har lige optaget den, men jeg vil gerne lige lave en intro her, og jeg vil bare gerne lige bede jer om at skrive en kommentar. Hvor mange procent er I investeret i markedet? Jeg skal hellere gerne være transparent og ærlig og fortælle jer, hvor mange procent jeg har investeret lige her om lidt, når videoen den går i gang. Men lad mig lige vide det i kommentarfeltet, og hvis du også vil like videoen, så vil det være fantastisk. Stay safe derude. Lad være med at brænde alle jeres penge af. Det er et hårdt marked. Oh boy, oh boy, hvor er markedet sindssygt lige for tiden. Er du sindssygt? Det er rent skyttegravskrig. Det er os, det er the Fed. Vi skyder efter hinanden. Det er det vilde vesten derude. Jesus Christ. Markederne, de har i hvert fald ikke fået noget som helst Viagra ind i kroppen, fordi de hænger ned af konstant fy for helvedes en omgang. Og siden Jay Powell han var ude og annoncerer endnu en gang, at pengeprinteren den er for alvor slukket, markederne de er kun gået en vej. Og det er bare down, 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 down. Som en af mine favoritinvestorer engang sagde, it's going down for real. Jeg mener, du var flowrider. Det er sindssygt. Det der så er lidt alarmerende, ladies and gentlemen, det er jo, at vi er ved et key turning point i dag. Og du ved helt sikkert mere end mig, når du ser den her video. Fordi den her video bliver produceret omkring markedets åben. Det er den sidste video, jeg kommer til at lave, inden jeg går ned og holder fri for i dag. Men når du ser den, er der gået nok et par timer af markedets åben. Hvem ved, det kan også være, at den her popper op i din browser om 2 måneder. Det vil være lidt random. Men i hvert fald, så kan du så kigge tilbage og se på historien, hvordan playede det hele ud. Hvis du ser den her video et halvt år efter, den udkommer, please lige fortæl os, hvor er SPY? Er SPY på 300, eller hvor er vi henne? 3000? Okay, så det her det er altså S&P 500. Vi er ved et nøglepunkt, fordi vi har ramt June lows. Vi er altså nede ved June lows, og nu er spørgsmålet, bliver det en double bottom, hvor vi bouncer herfra, og så ellers bare laver reverse cowgirl på raketten, og ellers bare får den skudt afsted mod månen, og bare eksploderer opad, måske trader sideways i lidt tid, eller holder bunden fra juni ikke, og går proppen ud, og så falder vi drastisk endnu mere. It's gonna be a big one today. Og hvor er jeg bare overdrevet lykkelig for, at jeg i hvert fald ikke er mere end 50% investeret. Fordi jeg er så glad for, at jeg har noget gunpowder at skyde med. Fordi hvis proppen den går ud, hvor er de næste support levels så? 3300? 3000? 2900? I don't know. Der er faktisk ikke nogen, der ved det. Men det er skræmmende at tænke på, at hvis gulvet falder ud under os, så er det frit fald, og så ved vi ikke rigtig, hvor vi ender. Og dermed sagt, så er slutningen af september og oktober også nogle af de mest volatile måneder. Der kommer midtermsvalg i det amerikanske. Vi kommer til at gå ind i en vanvittig periode. Samtidig er Kinas økonomi ved at kollapse. Så har vi hele balladen med dollaren, euroen og yen, og hvordan det britiske pund også bare åbenbart har skåret faldskærmene og bare flyver derud af. Det er fuldstændig sindssygt. Der er rigtig mange ting i markedet lige nu, som er værd at sige, det er der godt nok noget lort til. Der er rigtig mange dårlige ting. Men det betyder også, at vi bliver nødt til at kigge objektivt på markedet. Fordi hvis der er rigtig meget frygt i markedet, hvad er det så? Det er muligheder. Of course er det muligheder. Men det man skal huske på med de her muligheder, det er at følge VIX-indekset. Det plejer jeg i hvert fald at gøre. Og hver gang VIX-indekset, som måler frygt i markedet, spiker til over 30, så plejer det ofte at være en ganske god buying opportunity. Når først vi er helt heroppe i panic mode, jamen så plejer det at være en ganske god buying indicator. Prøv at se juni her, okay? Mandag den 13. juni. Prøv lige at se, hvor højt VIX det spikede der. Og hvordan var det nu, det var i juni? Nå jo, der lavede vi en bund. Den sidste bund, jeg ved så ikke om gulvet er faldet ud nu, eller om vi double bottomede, men den sidste bund var i juni, her hvor VIX bare fuldstændig skød op imod loftet, og frygten var på sit højeste. Og faktisk så peakede den på 34, lige nu der ligger VIX lige under 32, og det er selvfølgelig frygten for, om vi falder igennem gulvet. Men det er en meget sjov indikator at følge. I kan se, hvordan den har bygget op her til maksimum frygt. Der har været dårlig nyhed på dårlig nyhed på dårlig nyhed, og nu er vi her altså igen. Men hvis vi går lidt længere ud, så kan vi se, at we ain't seen nothing yet. Fordi prøv at se eksempelvis, da pandemien ramte i marts,
der var den på 66. Det var så også et freak event, det var Black Swan event, kan man vist godt kalde det, fordi at det, som befolkningen sad tilbage med der, det var, at hele verden lukkede ned, ingen mennesker kunne arbejde. Oh my Jesus Christ, hvordan kommer vi os nogensinde fra det? Og ellers så har der bare været masser af frygt i markedet, altså 21, 22, det har været en tid med voldsom, voldsom frygt. Og som I kan se her, det var i finanskrisen, der har det også været helt op på 70, hvis ikke mere, det har været helt gokkelade. Så i marts og tilbage til finanskrisen, der har det altså været noget længere op, end det er nu. Så trust me, hvis proppen går ud på markedet, og vi kommer til at lave nye lows, så tror jeg også godt, vi kan se VIX lave nye highs. Jeg tror godt, vi kan komme over 40, hvis det går fuldstændig amok. Altså hvis der virkelig bliver skidt ind i viften, og der bare pisser lort ud over det hele, så tror jeg godt, vi kan være rigtig... rigtig ille state. Det er spændende. Jeg er virkelig spændt på at se, om markedet det laver nye bund, eller om det går amok. En ting, jeg simpelthen bliver nødt til at vise jer, det er for sindssygt der. Jeg fandt lige et billede fra nogle af mine gamle videoer, min første video, og nogle af dem, dengang jeg begyndte at investere. Prøv lige at se det her. Open Door Technologies, den her iBuyer, som jeg altid har haft et rigtig godt øje til. Op 20%. Det her, det var for dengang, jeg startede med at investere, næsten 1,5 år siden. Op 20%, jeg tror, det var efter et earnings call. Altså, det var midt i crazen. Altså, det var i udgangen af 21, hvor alt bare var sindssygt. Op med 20% pre-market, og ville altså stige til 17,5. Og det her, det var absolut ikke toppen. De steg til helt op til, jeg tror, det var 24, de endte på Open Door Technologies, ikke også? På det overvejelse, hvis man har købt Open Door Technologies på toppen til $24 per share. Nu, der ligger de i 3,17. Oh my god, man. Ugh. Jeg har jo længe haft et godt øje til dem. Har det stadigvæk. Men efter Jerome Powell, han selv anerkendte, at der kommer til at være en korrektion i housingmarkedet. Og det skal siges, at han er meget konservativ, the Fed chair. Når han selv siger, at der kommer til at være en signifikant korrektion i markedet, hvilket minimum er, hvad, 10-20%, ikke? Så ved man, at the shit's gonna hit hard i husmarkedet. Det tror jeg 100% på. Jeg solgte, jeg vil gerne være ærlig, transparent, jeg solgte de her omkring, og har altså dodget, jeg ved ikke hvor meget nedtur for Open Door. Jeg solgte faktisk kort tid efter sidste Fed Talk, hvor han forklarede, hvor meget husmarkedet kommer til at blive bollet. Men jeg har stadigvæk godt øje til den, jeg solgte den i det grønne, men jeg tror, og det her det er spekulation, jeg tror simpelthen ikke, man skal røre noget inden for husmarkedet det næste halvår. Både husrelateret, men bestemt også aktierelateret til husmarkedet. Jeg tror, når vi er halvt inden i 23, halvt inden, som man siger, jeg tror husmarkedet kommer til at få en rigtig hård periode, især fordi The Fed har brug for, at huse og leje kommer ned, fordi det er noget af det, der sparker allerhårdest til inflationstallet. Det er simpelthen de her rents, som bare ikke vil komme ned. Og derfor har The Fed også brug for, at det her red hot husmarked, det endelig lige chiller. Der er nærmest brug for lige at tage en pude og så lige lægge over hovedet på husmarkedet, sådan lidt groft sagt. Det er i hvert fald det, de prøver på. Men hvor er det sjovt at se, hvordan vi sidder her nu. Alle er bange for at købe. Er det sjovt? Altså, jeg sidder selv her og er bange for at købe Open Door i 3,25. Nu er den så godt nok stedet lidt i dag, det kan da være, det bliver grønne dage. Det skulle jeg aldrig have sagt, når jeg jinxede det. 3,25, jeg er bange for at købe Open Door i 3,25, ikke også? Og så sad vi her for et år siden, da den var langt op i 20'erne. Og der tøvede vi ikke med at købe. Det er så mærkeligt, hva'? Det er sindssygt. Det bliver spændende at kigge tilbage på den her video om et år. Og det er faktisk også derfor, jeg stadigvæk investerer 100%. Ikke fordi tingene nødvendigvis behøver at være meget bedre om et års tid. Men det er derfor, jeg investerer. Fordi forestil jer, at vi kigger tilbage om et års tid sammen på kanalen. Måske har jeg 50.000 subs på det tidspunkt, who knows. Men så kigger vi tilbage, reagerer på den her video og kigger... hvor lille porteføljen var på det her tidspunkt, og hvor skræmte vi var, og hvor vanvittige priser og udsalg der var, hvordan Tesla kunne være under 300, hvordan Google kunne være på 52-week lows, hvordan Microsoft kunne være det, hvordan Apple var nede i 150. Vi kigger tilbage og reagerer og griner over, hvor vanvittigt det udsalg der var, og vi siger det uundgåeligt til os selv alle sammen, og det er, hvorfor købte vi ikke mere? Måske er det det, vi siger om et år. Måske siger vi om et år, hvorfor trak vi ikke også bare ud i 21? For der vidste vi godt, at festen var ved at være over. Jeg ved ikke, hvilket parallelt univers vi skal ned af, men jeg håber i hvert fald, at I alle sammen har det godt. Tak fordi I så den her video.